Hvad så alle gaming ammunition, det er mig, Stefan. Og i denne video skal vi spille mere Ajax, eller mere FIFA 14 med vores Ajax guy, yeah. Og hvis vi lige trykker på trekanten her, så kan vi se, at der er nogle spillere i stedet på landsholdstjeneste. Det er Morsander, Kvist, Poulsen, Andersen, Sadato, Denswil, De Jong, Vermeer, Eno. Ja, det var det. Så vi har faktisk egentlig mange spillere, der spiller på forskellige landshold. Det var egentlig rart at vide. I sidste video i sidste episode vandt vi 2-0 på mål af Cerrero og Duarte. Og det var en rigtig god kamp. Det var med en ny holdopstilling, som jeg havde fået en kommentar med, at jeg skulle prøve, fordi personen, som hed Frederik, havde fået en stor sejr over PSV, som vi også spillede mod sidste gang. Vi vandt så 2-0, hvilket er fint nok. Hvis jeg lige trykker fortsæt her, så kan vi se. Hvad sker der nu? Der går der vildt mange dage. Er det fordi, når det er på grund af landshold, selvfølgelig. Steffen altså. Det skal du huske på, sådan noget. Næste kamp, hvad fanden er det for en logo? Jeg kender ikke det der hold. Hvem er det mod? Herakles. Herakles, kan jeg vide, hvor mange stjerner de har. Men i hvert fald, vi spiller kampen. Og jeg vil prøve at se så vidt, om jeg kan få den main til opstilling som sidste gang. Som Frederik bestemte. Vi spiller i hjemmedragter. Og de skal spille i udedragter. Fordi det var en god opstilling, han havde valgt, synes jeg. Og han havde været så venlig at give en grund til opstillingen, som jeg så godt kan lide, at man gør. Så jeg tror, jeg vil prøve noget af det samme igen. Nu vil jeg se, hvor lang tid der går, inden Sigtjusson, han begynder at klage over, at han ikke får nok spilletid. Men det er det der, som jeg også har sagt før. Jeg vil helst gerne have hurtige spillere. Og Sigtjusson, han er altså ikke særlig hurtig. Det er han bare ikke. Så se, hvad var det nu? Nu har jeg næsten glemt, hvordan vores holdopstilling så ud. Vi havde De Jong op på angrebsposten. Og der var Sigtjusson, han er nu, der havde vi Cerrero. Kan det ikke passe? Kvist, Cerrero, Schöne og Bojan, han blev skiftet ind til VV. Og Fischer, han var ikke med, det er også lidt trist, synes jeg. Duarte, han scorede sidste gang, det var også rigtig godt. Poulsen, han er lidt træt, hvorfor er han det? Nå, det er på grund af landsholdspausen igen. Det skal du lige huske på, Steffen. Vi tager i hvert fald... Nej, Sillesen, han lavede også en god redning sidste kamp. Så ham lader vi blive. Poulsen lader vi blive. Sigtjusson ud. Klarsen endnu. Han fik en god chance til sidst. I sidste kamp. Han udnyttede den bare ikke rigtigt. Han lavede en aflevering, der lidt for meget bagved. Modstanderen. Eller, ja. Lidt for meget bagved medspilleren, hedder det. Så vi har Klarsen endnu. Poulsen. Og jeg tror, det er fint. Ja, jeg tror, det er sådan her, vi gør. Så det er egentlig den samme opstilling som sidste gang. Eller var det? Var det Duarte, der var her? Eller Duarte, der var der? Nej, jeg har lige tjekket, det er rigtigt. Det jeg har gjort. Så fortsæt, og vi spiller kampen. Vi ses, og god kamp til jer. Oh. Så er vi klar til første halvleg igen, og det er endnu en gang vores modstandere, der starter med bolden. Det er lige meget, vi stjæler den. Selvfølgelig gør vi det. Hvad skal vi så nu? Aflevere. Det er selvfølgelig det, vi skal. Indlæg. Over til Duarte. Eller hvem var det? Ah, okay. Det er måske lidt for ivrigt, det der. Men i hvert fald, første halvleg er sat i gang. Der er hjørnespark til os. Kan vi gøre noget ud af det? Den skal ligge forholdsvis tæt på mål. Men den skal også være rimelig hård. Det sagde hun også i går. Åh, selvfølgelig! Selvfølgelig, det er Denswil! Forsvarsspilleren, hold kæft, man. Et godt hjørnespark. Prøv lige at se det lort. Yes. Ej, var det godt, man. Som jeg sagde, forholdsvis tæt på mål og sådan lidt hård, så den kommer om bag det. Perfekt hjørnespark, siger jeg bare. Kan vi gøre det umulige? Og så truller vi lige lidt. Og så lægger vi lige til ham. Og så ind. Det var tæt på, mand. Hold da. God mulighed.
Ui! Fedt forsøg, mand. Ja, så skal han selvfølgelig lige sparke den ind på os, så der er målspark. Men fedt forsøg alligevel. Det var første halvleg, som sluttede med en dårlig mulighed. Men i hvert fald 1-0 til Ajax. Så sætter vi gang i anden halvleg. Og jeg synes ikke, at De Jong har opført sig som den fødte angriber endnu. Men det kan jo være, det kommer. Det kan være, det kommer senere hen. Det kan være, det kommer nu. Skal han? De Jong? Skal han? Nej, det skulle han ikke. Skal han? Skal han? Nej! Hvor var det, der fik det sidste skud der? Det nåede jeg ikke at se. Nå, men jeg synes, alle vores anden hellerejer, hvis man kan sige det, som de starter ud på en god måde. Oj! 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 Åh! Det var lige ved at kiks der. Herakles var lige ved at kiks, men det gjorde de ikke. Det kan være, de gør det her. Sådan. Og så skyd. Så lidt for trist spark. Men jeg tror, vi tager indskiftninger nu. Er det ikke ved at være tid til at tage indskiftninger? Jo, det er det. 72 minutter. Hold af helt kæft, mand. Jeg kan se Cerrado, han ser træt ud. Ja, det er han også lidt. Så ind ved Poulsen. Ind med Eno. Eno han er central defensiv. Det går virkelig ikke. Vi tager Andersen ind. Han er højre vinge. Ind i stedet for Duarte. Han har også gjort det godt. Sådan rimelig godt i hvert fald. De Jong tager vi ud på venstre vinge. Og Bojan lader vi blive ind, eller sætter vi ind til angrebet. Så i hvert fald to nye spillere. Andersen og Poulsen. Så siger vi færdig, og så siger vi fortsæt kampen. Herakles, eller Hercules, eller hvad fanden det var, vi spillede imod. De jogger altså virkelig meget i bolden, ikke? Det er ligesom om, når det er, at de får bolden, så løber de bare tilbage mod deres, mod deres eget mål. Jeg kan ikke helt forstå. Der er ikke meget spænding i det, når de bare løber tilbage hele tiden. Men i hvert fald... Det er tæt på. For satan. Lige en lidt for spidsvinkel til Bojan. Lige ved siden af. Og det var endda Christian Poulsen. Skal han starte ind i næste kamp? Så endte kampen 1-0 til Ajax over Herakles, Hercules, Almelo. Jamen dog et kæmpe flot mål, hovedstødsmål af Densvill. Det er ikke noget, man ser hver dag. Og især ikke, når det afgør kampen. Det er virkelig, virkelig fedt. Mit spørgsmål til jer til næste kamp er, skal Christian Poulsen starte inde i stedet for William Kvist? Fordi de er jo begge to centralt defensive midtbanespillere, og vi har ligesom konstateret, at hvis vi sætter begge to ind, så kan det godt være, at det bliver en lille smule for defensivt. Så spørgsmålet igen. Skal vi starte med Christian Poulsen i stedet for William Kvist? Ja eller nej? Men i hvert fald, det var det for den her video. Tusind tak for at kigge med. Ha' en fantastisk dag, og vi ses i næste video. Hej hej!